Du har her et funktionelt komfur i en god kvalitet. Det har en glaskeramisk kogeplade og en ovn med de mest almindelige funktioner i en fornuftig størrelse. Al betjening foregår via drejeknapperne på fronten af kogepladen. Der er en drejeknap til hver kogezone, en til ovnfunktion og en til almindelig temperatur i ovnen. Under ovnen har du en magasinskuffe, hvor du kan opbevare de plader, som du ikke lige bruger. Kogepladen er en glaskeramisk kogeplade, der som nævnt betjenes via drejeknapperne på fronten. Kogezonerne er i forskellige størrelser, så du på den måde har en kogezone til hver størrelse gryde eller pande. Det er den mest effektive måde at varme op på og være energibesparende på samme tid. Der er desuden en restvarmeindikator for hver zone, som automatisk slukker, når zonen er kold. Ovnen har en kapacitet på 72 liter, så du har god mulighed for at lave mad i flere lag og på samme tid. Ribberne i siden har 5 forskellige niveauer, så du altid kan tilpasse tilberedningen. I betjeningsvejledningen er der en god oversigt over placering og temperatur for de mest tilberedte madvarer. Læs den igennem, så du får det mest optimale ud af din ovn. Af funktioner er der varm luft, over- og undervarme, grill på forskellige styrker og optøningsprogram. Ovnrummet er beklædt med en almindelig emalje, som skal rengøres på traditionel vis. Ovnlågen kan skilles ad uden brug af værktøj. Således bliver det let for dig at fjerne glassene enkeltvis eller endda tage hele ovnlågen af. Det har desuden den fordel, at du nemt kan rengøre inde i ovnrummet, hvis det er nødvendigt. Ovnen ligger i energiklasse A, hvilket er det mest almindelige for et glaskeramisk komfur. Ovnen overholder standardmål i bredden og i dybden. Det kan justeres i højden fra 85 til 93,9 cm, men husk for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Og har du spørgsmål, er du meget velkommen til at kontakte os.